Ikke så meget. Wow! Jeg tør godt springe. Jeg tør godt springe. Jeg tør godt. Nu gør jeg det. Fanden bukke. Det er godt, Tikkepine. Du sidder bare der, ikke også? Ja, du er så dygtig, mor skat. Ja, hej smukse. Ja, det er så smukt. Hvor bliver du blind af mors kamera? Undskyld. Hej smukke. Hej. Hvor mors pine? Ja, hej skat. Hej skat. Hej. Ja, du kan godt høre mor. Ja, det er godt. Ja, du kan godt høre mor, ikke også? Ja. Så smukke. Så skulle vi ikke løse. Så. Du må svære lidt. Sådan. Hej, smukke. Hej. Skal du helt ind til kameraet? Hej. Okay. Skal hun lige slikkes nu? Ja, det er så smuk. Ja, det er så smuk. Ja, hej Tissa.